Kære kammerater, velkommen til Danmarks Kommunistiske Ungdoms nytårstale. 2025 har været et år, hvor væggene tvinger ind. En ny krise står for døren, og der er store modsigelser indbyrdes mellem de imperialistiske lande. I denne her tale kommer vi til at bevæge os fra den internationale situation til situationen i Danmark, hvor vi slutter af med at høre om, hvordan det går i den maoistiske bevægelse herhjemme. I denne her tale, der vil du få et afmålt proletarisk perspektiv, frit for de borgerlige eller kongelige floskler, som du kan møde på andre kanaler. Lad os dykke ind i det. Rød front. Det palæstinensiske folks ukuelighed og faste modstand er en brændende inspiration til alle, der kæmper mod imperialismen. Det er afgørende at intensivere solidariteten med modstandskampen. I en tid, hvor Israel, imperialisterne og de arabiske reaktionære forsøger at gennemtvinge en ydmygende Gaza-plan, som i virkeligheden repræsenterer fortsat kolonisering, fortsat tyveri af land, fortsat etnisk udrensning og udslettelsen af modstandsbevægelsen. Vi siger nej til imperialisternes såkaldte fred fra floden til havet. Israels konsolidering i regionen stopper ikke der. Vi så i starten af året faldet af Assad-regeringen til oprørsstyrker, som har vist sig ikke at bringe de mindste forbedringer. Assad-styrets despotisme, som en lakaj af russisk imperialisme, er blevet erstattet af en lige så despotisk og landsudsættende klike, som i ovenikøbet er underdanig til Israel. Denne udvikling understreger, at det er det syriske folk selv alene, anført af arbejderklassen, som har kraften og muligheden for at modstå imperialisterne og skabe et frit Syrien. Vi giver vores helhjertede solidaritet til det syriske folk i deres kamp mod både nye og gamle undertrykkere. I Indien har de revolutionære, og især stammefolkene i det sidste år, måtte modstå et hidtil uset fascistisk offensiv. Væbnet med israelske droner og med mobiliseringen af 100.000 af betjente og soldater, har den hindutva-fascistiske regering ledt en udryddelseskrig mod deres eget folk. Hundredvis af revolutionære og stammefolk er døde, inklusivt lederen af kommunistpartiet og folkeherren, Basfaraj og Madhvi. Samtidig med massemordet i junglen, bliver repressionen imod studenter og arbejderbevægelsen i byerne intensiveret. Dusinvis af antifascistiske aktivister er i det sidste år blevet forfulgt, tortureret af RSS brunskjorte banditter, som arbejder på vegne af staten og er assisteret af det officielle politi. Vi giver vores helhjertede solidaritet til Adivasi-stammerne, det indiske folk og de revolutionære i den maoistiske bevægelse, der kæmper for et nydemokratisk Indien. Et Indien frit for imperialisternes udbytning med socialismen som mål. Ser vi mod vest, har Trump i slutningen af sidste år igen besteget tronen som USA's præsident. Valget af Trump repræsenterer ikke blot endnu et skift i repræsentanter for borgerskabets ledere, men også et skift i økonomisk politik, og generelt en omstrukturering af de relationer, der eksisterer imellem de imperialistiske lande. Trump søger at reindustrialisere USA og at ændre forholdet imellem USA og deres tidligere imperialistiske venner i Europa på en måde, der favoriserer USA. Alt dette skal ses i en bredere kontekst af kampen imod Kina omkring industriel verdensdominans og dominans som en imperialistisk eksportør af finanskapital. Trumps indtrædning på den her nye kurs har på ingen måde været konsekvent. Han har været bundet af en tæt alliance med en klike af vanvittige tech-milliardærer forbundet med AI-industrien. Disse milliardærer er bundet op i en AI-boble, som der tror til at være gnisten, der antænder en ny recession inden for den amerikanske økonomi. Derudover er Trump bundet af det forstenede legale framework i USA, der er bygget til at stadfæste en neoliberal økonomisk og politisk kurs. Trump er jo truet af en kamp om renten med sin egen federalbank og de kommende midtvejsvalg i USA. Alt dette, imens den amerikanske befolknings tålmodighed med den stagnerende amerikanske økonomi er ved at løbe op. Hvilket leder til styrtdykkende meningsmålinger for Trump. Sager, som vi har set de sidste år omkring P. Diddy og Epstein, har videre blotlagt den totalt degenererede karakter og skrupelløsheden af det amerikanske borgerskab overfor verdens folk. USA står over for en svær tid i de kommende år, og det vil uundgåeligt påvirke Danmark, som er limet på hænder og fødder til amerikanerne. Før vi skifter helt over til Danmark, er vi nødt til at gå lidt dybere ind i forholdet mellem Danmark og USA og de udviklinger, der er sket det seneste år. Det afgrænser sig ikke blot til uenigheder om støtten til proxykrigen i Ukraine, men udvider sig også til direkte territoriale uenigheder og konflikter imellem danske og amerikanske monopolvirksomheder. Trumps restrukturering af den amerikanske økonomi har gang på gang bragt ham i konflikt med danske monopoler. Et godt eksempel er Trumps intervention i konflikten mellem Eli Lilly og Novo Nordisk om fedmemiddelmarkedet i USA.
Det har resulteret i en aftale, som har gjort, at Novo Nordisk har måttet nedsætte deres priser kraftigt. På samme tid er Trump gået i krig med grøn energi, et marked, som de danske monopoler er særligt involveret i. For eksempel igennem Danfoss, Vestas og Ørsted. Og det er netop Ørsteds Revolution Wind, som han gentagne gange har sat på pause, hvilket er dyrt, har skabt stor usikkerhed om hvorvidt at det amerikanske marked fortsat kommer til at være lige så lukrativt for denne gruppe af danske monopoler. Disse eksempler illustrerer meget godt, hvordan de danske imperialister er afhængige af den amerikanske imperialisme for adgang til markedet, og derved også hvordan at de danske imperialister står i en dårlig forhandlingsposition over for Trumps restrukturering af forholdet mellem Europa og USA. Disse eksempler viser, hvordan de danske monopoler er afhængige af det amerikanske marked for at afsætte både varer og kapital, hvilket sætter dem i en særlig dårlig forhandlingsposition over for amerikanerne, når de nu begynder at kræve de danske imperialisters koloniale besiddelser i Grønland. Trump har fortsat intensiveret sine forsøg på at vinde Grønland væk fra de danske imperialister, med alt fra politisk pres til militære trusler og endda efterretningstjenestes aktivitet. Det danske borgerskab har vist sig villige til at give Trump, hvad han beder om, militært eller økonomisk, men de er stadig ikke villige til fuldt ud at afgive den direkte kontrol over Grønland. På trods af, at Forsvarets efterretningstjeneste nu vurderer USA som en trussel over for Danmark, vælger den danske regering alligevel at underskrive og bekræfte en aftale omkring amerikanske militærbaser på dansk og grønlandsk jord. Grønland er et geopolitisk knudepunkt med stigende vigtighed i det kommende tid, og det udgør en afgørende støttepille for de danske imperialister. Derfor mener vi, at det grønlandske folks kamp for selvstændighed, samt den grønlandske arbejderklasses kamp i den kommende tid vil spille en særligt afgørende rolle. Derfor siger vi, hverken USA eller Danmark, Grønland tilhører grønlænderne. Her hjemme i Danmark har vi også mærket virkningen af den tilspidsede internationale situation og tilstanden af økonomien. De store monopolvirksomheder tilraner sig større og større profitter, og priserne stiger. Regeringen er kommet folket til undsætning ved symbolsk at fjerne et par udgifter på kaffe og chokolade, alt imens prisen på oksekød er steget med 46% på blot 5 år. Danske arbejdere mærker kraftigt ændringen i købekraften. Man kan ikke få det samme for sin løn, som man kunne for 5 år siden. Fagtoppen har igen vist sig konservativ i overenskomstforhandlingerne, mens arbejderklassen må nøjes med varslinger om truslen fra øst og behovet for den såkaldte åndelige oprustning. Ja, selv FH's formand har været ude at foreslå en såkaldt krigsskat. Alt imens at økonomien forværres og priserne stiger, er en ny fyringsrunde gået i gang, både offentligt og privat. Store monopolvirksomheder som Ørsted og Novo Nordisk har lavet 1000 fyringer i det sidste år. Også i det offentlige er der begyndt et nyt arbejdsprogram, der skal effektivisere og fyre 6.500 ved at erstatte dem med kunstig intelligens. Mens dagligvarer stiger i pris og falder i størrelse, udnytter dagligvarebutikker som Bilka den kollektive frygt for krig. De har lanceret en ny prepping-kasse, der heldigvis for dem fik en dejlig reklame, da der angiveligt fløj uidentificerede droner over forskellige lufthavne rundt omkring i Danmark. SVM-regeringen har anet sit snit til at opruste på alle tænkelige fronter. Desuden har de nu taget de første spadestik til den dyre og forsinkede ammunitionsfabrik i Elling. Det har i øvrigt givet forsvarsministeren uindskrænket magt til at omstøde lovgivning, der står i vejen for militære byggeprojekter. Vi ser allerede konsekvenserne, da over 20 love er blevet tilsidesat i forbindelse med udbygningen af en ukrainsk ejet våbenfabrik i Skydstrup. Så meget for retsstaten, når den kommer i konflikt med krigsstaten. Den danske arbejderklasse er uden tvivl trætte over regeringens prioritering af oprustning over velfærd, hvilket resulterede i et ualmindeligt dårligt kommunalvalg for de regerende SVM-partier. Selvom partierne til højre for midten gik frem, til trods for SVM-partierne, ændrer det ikke på, at den agenda, de tjener, borgerskabets agenda, er den samme. En agenda, der grundlæggende er uforenelig med den danske arbejderklasses interesser. I år har vi endnu en gang set, at dagskrav, som billige boliger og billigere fødevarer, bliver faret under tæppet af politikerne, som forsøger at gemme sig bag tomme løfter og bureaukratisering af de reelle løsninger. Så ligeglade er de, at Mette Frederiksen, vores statsminister, i et særligt akavet interview, vægtede en aldersgrænse på TikTok over de økonomiske krav, som brede dele af Danmarks befolkning stiller i dag. I stedet har magthaverne mere travlt med at promovere masseovervågning og fremmedhad, og derfor må vi endnu en gang konstatere, at der er brug for en organiseret modstand imod reaktionen herhjemme. Derfor siger vi, styrk arbejderklassens bevægelse for den politiske magt, restrukturer og genopbyg fagforeningerne og byg det kommunistiske parti. Det sidste år har for DKU været et år af fremgang. Vi står her ved årets slutning, styrket
både i forhold til vores medlemskab, vores teoretiske niveau og vores praktiske daglige arbejde. Vi har fokuseret på at udbygge vores aktiviteter, både indadtil og udadtil. Et særligt fokus har været på at hæve det politiske niveau blandt kammeraterne i DKU som træning til de fremtidige kampe. Vi har i år afholdt vores hidtil største 8. marts demonstration i fællesskab med en række andre organisationer. Vi havde en succesfuld 1. maj, hvor vi fik solgt en masse kopier af vores pjecer om Palæstina og det imperialistiske system. Vi begyndte at afholde faste åbne aktiviteter og møder om forskellige politiske emner, hvor vi uddanner interesserede revolutionære. Vi har afholdt en succesfuld sommerlejr med næsten dobbelt så mange deltagere, som der var det forrige år. Det var et politisk event, der havde en stærk virkning på vores organisation, hvor at rigtig mange medlemmer gik derfra med en stor energi, som de tog med sig ud i det daglige arbejde. Vi har i det sidste år udbygget vores digitale medier og er blevet aktive på tværs af flere platforme med forskellige former for content, der er designet til at sprede en marxistisk politik langt længere ud med nogle mere kreative metoder. I løbet af det sidste år har vi arbejdet på en bog ved navn Imperialisme og Antiimperialisme. Den her bog kommer til at blive trykt og udgivet i starten af 2026, og dens formål er at give en mere avanceret forståelse af imperialismen, både dansk imperialisme og det, der foregår i Palæstina og det internationale system, til folk i Palæstina-bevægelsen og den kommunistiske bevægelse, der er interesseret i at høre vores tanker om det. Bogen berører både Danmarks rolle i det imperialistiske system, Palæstinas kolonisering og Lenins imperialismeteori. I det nye år vil meget af vores arbejde kredse om stiftelsen af en revolutionær kaderorganisation. Det vil sige en bevægelse væk fra ungdomsarbejde og imod generelt partiopbyggende praksis. Denne organisation må være baseret i en konkret organisering blandt arbejderklassen. Proletariatets kamp er international, og i DKU har vi altid vægtet vores bånd med internationale kammerater meget højt. Vi har i det sidste år deltaget på forskellige internationale begivenheder og haft en stor del af udveksling med internationale kammerater om hvordan at vi udbygger den revolutionære proces i Danmark og internationalt. Vores diskussioner og erfaringsudvekslinger med internationale kammerater har spillet en uvurderlig rolle i vores udvikling i det seneste år, og har givet os meget inspiration til den retning, som vi har valgt at gå. Til sidst vil jeg gerne sige, at vi i DKU ønsker alle arbejdere, revolutionære og kæmpende folk et rødt og kæmpende nytår. Rød front.